Hej, Morten Mathiasen her fra firmaet af samme navn, Byggesagkyndig. Jeg er blevet inspireret lidt af en engelsk bygningsinspektør, jeg følger på LinkedIn, Ross Chargers. Og han viste stolt sin værktøjskasse frem. Og ved I hvad? Det har jeg også tænkt mig at gøre. Han var meget glad for en lille rygsæk, han kunne have på. Og jeg har også prøvet rygsæk igennem tiden, men det virker ikke helt for mig. Så jeg er desværre nødt til at have en større taske, faktisk 2, for ligesom at have alt det udstyr med, jeg gerne vil have med. Men jeg er ude i en ret stor sag her af en kasse, og den kunne vi jo lige prøve at gennemgå lidt. Der er ikke nogen hemmelighed der. Jeg bruger den her lidt større DeWalt-taske her, men det er, og jeg har ved Gud været igennem mange tasker, det skal man vide. Men det her, det er den, jeg sådan synes dækker mine behov. Den er tung som et ondt år, så den er måske ikke til damerne derude. Så må de tage rygsækken. Men det er den her, DeWalt. Jeg skal nok prøve at lave et link til, hvad den hedder mere præcist. Men det er altså den her. Den har et dejligt stort rum, og det, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at den har låg, så man rent faktisk kan lukke for den. Så lange fingre ikke kommer derned og kigger, men ikke mindre. Vi er jo i Danmark, så er det bare fordi, at det ikke regner ned i værktøjet. Men det gode ved det store rum her, det er, at man sådan virkelig kan fylde det op med alle de her harpengud-ting her, vi slæber med. Og jeg skal nok gennemgå det hele, men det er bare for at vise, at den er dejligt dyb, og der er plads til lidt at være dernede. Men det, jeg synes, der er rigtig godt ved den her, det er netop de her sidelommer her. Så man er jo en sokker for diverse fugtmålere, og dem er der jo så plads til her i siderne. Jeg får ikke brugt alle de her smarte rum her, eller nipsting, men ikke desto mindre. Og så er der kunnet hjælpe mig også i den her ende her. Så en god handy Tramex, som vi kommer til, den hænger her. Og så har vi lommerne her med 2 Tramex mere, fordi det skal man jo have. Ikke? Og så er der forlommen til diverse andre ting. Andre måler, lille reservemåler, det skal man altid have. Den ene ikke virker mere, eller hvad ved jeg. Og en anden lille sjov feature, der er her på bagsiden, der er der sådan et par stropper her. Og det er faktisk rigtig godt. Jeg stiller lige kameraet her og drejer det lidt. Så kan man lige tage sit vatterpas. Det kunne være sådan et her, så Bosch, som vi også lige kommer ind til. Så kan man lige slide det ind her, og så hænger det der. Så kan man slæve det med op, så man ikke skal spangulere rundt på det. Men det er altså en ordentlig kasse. Den vejer nok på den anden side af 20 kilo. Måske nok nærmere 30, men så har man det hele med. Jeg havde engang en trolley. Det er også rigtig smart, så man kan trolley den afsted på vejen. Men nogle gange skal man altså op på 4 sal. Og derfor så er det her altså blevet begrænsningen, at der skal altså kunne bære det i seletøjet her. Men et nærmere kig ned i tasken, det kunne så være det her, at jeg har gået og holdt bukserne fulde af materialer, af værktøj, og nu har jeg købt mig sådan en lille ekstra taske her, sådan en elektriker værktøjsbælte, kan man vel kalde det. Og det er lige tiden til det værste, eller det bedste værktøj, vi bruger hele tiden. Og det er jo skruetrækkeren til at dække med, det er tommestokken, det er små ståldynater, det er selvfølgelig lille prikmåler her, spidsmåleren, som man kan købe inde på min hjemmeside. Laserpointer til, når man lige skal vise noget op og forklare kunden, hvad forskellen på vindskeder og stjerne er, så er det jo godt, man lige kan pege på den. Lommelygten selvfølgelig, diverse skruetrækker, kridt og tegne, og den trofaste dække pind for Biltema, magnetstang til ligesom at køre hen over fliser, der er hudlydende. Ja, vi bruger også Subfloor Analyzer, men den er lidt bøvlet inde i en brusenisse, så mindre kan altså også gøre det. Søgeblad lige ved hånden, kuglepinden selvfølgelig, lommelygten fik jeg snakket lidt til at skrive med. Der er også en lighter her et eller andet sted til, når vi lige skal undersøge, om vinduerne er med lavningeglas og sådan nogle ting. Så det er den første, jeg lige tager ud og klipser fast i bæltespænden, så er vi jo ligesom i gang. Så hernede der har jeg Testos probes liggende, og det er sådan en god blanding af, lige at styre på kameraet her. En god blanding af lidt forskellige probes, hvor jeg stiller lige kameraet herovre. Sådan.
Det er sådan nogle probes, håndprobes fra Testo, som alle sammen snakker med en mobiltelefon og en app selvfølgelig. Så det er sådan lige lidt ekstra udstyr. Der er en indeklimamåler, som måler temperatur og fugt. Det er det, der hedder en Testo 605i. Så har jeg en Testo 805i. Det er sådan en infrarød måler, altså kan man sige en form for termografering, men bare lige til hurtige overfladetemperaturmålinger. Og så har jeg den her, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Og det er til at måle lufthastigheder. Så hvis man kommer tæt på, så kan man se her, den blæser rundt, når vinden blæser. Den er rigtig god til at både måle, men også vise, at der er træk for døre og vinduer. Så den er rigtig effektiv. Den bruger jeg relativt meget om vinteren, sjovt nok. En ting er, at stearinlys, det kan også gøre det, men den viser det af metal på. Og så er der sådan en clam her, man kan sætte på varmerør. Det er Testo 115i, som man kan sætte på varmerør, og så kan den ligesom måle fremmødstemperatur på gulvvarmeslanger og alt muligt andet, som kunne være interessant at måle. Så Testo Probes, det kan jeg varmt anbefale. Der er flere i sortimentet end lige dem her, men de er rigtig, rigtig gode. Udover det, så har vi jo selvfølgelig en kikkert med. Det er sådan helt banalt. Ja, jeg har også en drone, men ved I hvad? En god gammel kikkert, det kan også noget. Så kan vi lige gå lidt nærmere her. Nogle lægger mærke til den her. Hvad fanden er det for en javertus? Det er simpelthen en 3 meter tomstok. Og jeg bruger den faktisk ret ofte til, jeg er sjovt nok store mål, men også til diagonalmål i vinduer og sådan nogle ting. Så der er den rigtig god, for det kan være lidt bøvlet at stå med de små. Den er godt rustet, men det er en kombineret kniv og stemmejern. Så har jeg en polmåler til stikkontakt og en eller anden, for at se, om der er strøm på den. Det er også vigtigt. God at have til afleveringsforretninger, når man skal teste, om der er strøm på systemet. Den gode gamle indstiksmåler fra Protimeter, den virker altid godt. Vægscanner til at scanne efter rør og ledninger. Det er godt, når man skal lave destruktive indgreb, bore huller i forsatsvæg, så lige se, om der er et rør inde bagved. Det kunne også være ledet efter søm og skruer i gulvet og alt muligt andet. Ikke? En ekstra fugtmåler, bare lige fordi vi skulle prøve den. Og så har vi ledninger og ting og sager, ekstra sjov ting. Lidt knive og ekstra knive, og her har jeg sådan diverse ting til at måle, låse skabe op, skumglem og sådan nogle ting, så det er ikke altid, der er adgang til det. Pulverrøg. Jeg har jo gået over til en anden røgmaskine, men det er meget godt at have en backup. Golfkuglen, hvis glaskuglen skulle blive væk, og som sagt lidt forskellige værktøjer til at låse diverse skabe og ting og sager op. Jeg har også sådan en drain plug til at proppe ned i afløb, og så kan man stoppe afløbene til ved at pumpe den her op. Det er så kun til de små rør det her, men ikke desto mindre. Og det er, hvis man skal lave test af en gulvafløb, der er tæt. Man gerne vil fylde hele brusenichen med vand, så vi kan se, om der løber vand ud nogle forkerte steder. Ja, det var forlommen. Fik vi kigge på fugtmåleren her? Det gjorde vi ikke. Men så tager vi det. I den ene lomme, der har vi den gode gamle hydrometer her, GAN-måleren, som de fleste kender så godt. Det er et mærkeligt design, at man skal stå og holde på knappen samtidig, men en af de mest brugte fugtmålere, B50. Så har jeg Trotec 3000, T3000, som er god til en masse forskellige probes, som ligger hernede og gemmer sig et eller andet sted, som man kan sætte på til at måle relativ luftfugtighed og ting og sager her. Så det ligger her. I den anden lomme, der har jeg, det er Tramex-lommen. Jamen, der er den gode gamle Tramex her. Jeg kan sgu dårligt huske nummeret. ME5 hedder den, undskyld. Og den virker jo bare altid. Den er ved at være godt brugt, som man kan se noget slidt. Lige en syl til at prikke lidt en gang imellem. Så ikke den har en kniv. Og herinde har jeg så beton. Beton dedikeret Tramex til dedikerede betonmålinger. Den hedder Concrete X5. Et rigtig godt værktøj. Giver lidt mere præcise målinger. Stadigvæk kun i overfladen af betonen, men ikke desto mindre. Og så er der jo den her ME-X5 fra Tramex, og det er altså et fantastisk værktøj. Jeg har anbefalet den tidligere.
kan måle rigtig, rigtig meget, fungerer som en helt almindelig klassisk Tramax kapacitiv måler, men den har jo et hav af andre målenheder, inklusive indeklimamålinger. Og så har vi jo en hulens masse probes til den også, som jeg skal prøve at finde hernede dybt i gemmerne her. Termografikamera kommer vi også til. Men den har de her probes. Der er en indstiksmåler, der er hammeren, en stor hammer her til, når vi skal banke lidt dybere. Jeg tager lige den her op også. Men den, der er rigtig interessant, rigtig god, det er jo de her tynde probes her. Den har den her relativ luftfugtighedsmåler. Det er den absolut tyndeste, jeg har set på markedet. Den er kun 4 mm tyk. Det vil sige, her skal man altså ikke, hvis man har en forsatsvæg af gips, så skal der altså ikke meget mere til, end bare lige tage en ligekavet skruetrækker, og så lige lave et hul i væggen, og så kan man faktisk stikke den her ind og lidt til. Så den er fin. Der behøver man ikke at bore det ene eller andet. Ned langs med fodpaneler og huller ved radiator og sådan noget, så vi kan måle luftfugtigheden nedenunder under gulvbrædderne. Ikke? Ja, håndsprit skal vi også have lidt af. Hvad har vi ellers? Jamen så har vi lidt sjovt legetøj. En gang imellem skal man lige bruge en hammer, men jeg gider ikke slæbe rundt på den største. Så har jeg fundet sådan en lille håndhammer her, man kan banke med. Der er sjovt nok også en økse på, så man kan lave et hul i en væg, hvis det var det, man skulle løse til. Hvad har vi ellers? Vi har en lille håndsav. Det er bare sådan en almindelig havesav til at kunne folde ud, og den er også god, så man ikke skal ligge og svine inde i herr fru Larsens hus, når vi lige skal have et hul i væggen eller et eller andet. Så sådan et destruktivt værktøj her, det har jeg jo en hel kasse med, stiksav og rundsav og alle de her ting her, men det er hvad det er. Det er der. Skruetrækkerne siger sig selv, de hænger der, og andre sidder i tasken. Hvad er vel så spændende hernede? Nå, der er selvfølgelig UV-lys. Det er ikke altid, det virker lige godt, men man kan altså godt bruge det til at fremhæve, hvis man kan sige sådan. Det kan godt virke lidt som fremkaldervæske på skimmelsvamp og andre rød- og svampe-typer, som lyser op i det her UV-lys her. Så det er ganske udmærket. Ledninger herop til diverse måleapparater. Det er jo også meget rart at have. Skal man passe på. Jamen det var vel egentlig den her taske sådan i store hele. Så er selvfølgelig termografikameraet her. Det ligger normalt over i kassen der til hørende, men ja. Jeg rydder lige lidt op, og så kan vi tage fat på den næste taske. Så er vi kommet til den næste taske her. Der bruger jeg den her Stanley Fatmax, som også er en rigtig god taske, som jeg har været glad for i mange år og haft det i forskellige variationer. Se, der står nogle over i hjørnet her. Den der, det er den gamle Trolley Fatmax, også en rigtig dejlig taske, men altså bliver meget, meget stor og sjovt nok så også rigtig, rigtig tung. Så den her, den er jeg rigtig glad for. Jamen igen, det vi lige lægger mærke til ved de her tasker her, det er, at de kan lukkes. Der findes masser af tasker derude, som er åbne, og det er jo rigtig smart, så man kan komme hurtigt til sit værktøj. Men det regner altså rigtig ofte, og så bliver ens udstyr altså godt og grundigt vådt. Så derfor kan jeg godt lide den her. Den har lige en lille snudelem, når den normalt er lukket her, så kan man da lige komme til diverse ting her. Men ellers, det her, det kalder jeg jo sådan den lidt finere taske. Det er sådan til lidt mere, kan man sige, ja, finere målinger. Så her har vi jo den fantastiske Voler røgmaskine, som jeg har delt før. Jeg skal lige se, hvad på jeg er inde i billedet her. Det var jeg. Og den er jeg blevet frygtelig glad for. Og det er sådan en simpel lille røgmaskine, sådan, så der lige har sådan nogle patroner her med noget røg i. Jeg skulle nok have gjort det klar til jer, men nu får jeg ikke hen, det tager ikke så lang tid. Og så kan man slå lidt forskellige apparater på, og så kan man ellers med den her lave en masse god røg, som jeg vist tidligere har vist. Og den er helt eminent til at lave alle mulige målinger af, om ventilationsventiler suger, som de skal, om der er træk, om der er kulde, giver lige et ordentligt pust, når vinden kommer ind her. Et fantastisk værktøj, som jeg kan anbefale på det varmeste, hvis man arbejder med bygningsundersøgelser. Også rigtig god til at blæse foran ventilationsventiler på krybekælder.
Fordi så kan man nogle gange se, at den suger røgen ind, og ligesom sige, okay, der er altså et eller andet flow igennem den her krybekælder her, eller ud for den sags skyld. Så det er et rigtig dejligt værktøj, som jeg er blevet så frygtelig glad for. Men ellers så I før, at man kan også bruge det, der hedder pulverrøg, og det er sådan set også udmærket. Det er simpelthen bare noget tyndt pulver, man sådan puster ud. Og det kan faktisk nogle gange være bedre at sprøjte ind i emhætter og sådan noget. Hvis det skal vandre lidt længere, hvis man har en emhætte, der skal blæses ud, så kan man gøre det af den vej der. Yes. Vi fortsætter med den fine taske. Jamen altså, der har vi jo altså lidt mere præcisionsmåleværktøj, så der har vi så lasermåler til at skyde mål med, det er klart. Jeg ønsker mig den, der kan skyde begge veje. Det er det nye, der lige er kommet. Det er rigtig smart. Jamen så har jeg sådan en tykkelsesmåler her, så man kan måle tykkelsen af det ene og det andet. Det er typisk vådensmembraner. Det har jeg lært af den gode Thor P. Pedersen, som er helt tosset med at måle sådan noget der. Han har købt den her et eller andet sted. Han har nok købt den til mig. Den er rigtig god til at måle. Man kan selvfølgelig også bruge skydelærer det ene eller andet, men den her den har sådan en fin lille fod her, hvor man kan lægge de forskellige membraner ind og måle på, om det er den ene eller anden tykkelse. Så det er et rigtig godt værktøj, som jeg også er blevet glad for. I samme boldgade, der har vi jo selvfølgelig min egen fod her til måleuret. Nu er der ikke lige noget batteri i her, det kan vi selvfølgelig gøre. Sådan, så kan vi måle her, og det er jo til at køre hen over de forskellige overflader her, lige nulstilten. Og så kan den måle variationerne i overfladen. Rigtig godt værktøj, som jeg jo selv er inde på min hjemmeside, så det skal I bare gå ind og finde med Modur, vel at mærke. Så husk at tage batteriet ud, fordi den bliver altså rimelig hurtigt påvirket af bevægelsen, og så tænder den altså bare. Så jeg tager altid batteriet ud. Men det er sådan en lille guldtaske, den her, hvis man kan sige det sådan, så der har jeg også altid nogle ekstra søgeblade, de har med at forsvinde nogle gange. Så det ligger her. Igen, det her det er tasken for sådan lidt finmålinger, hvis man kan sige det sådan. Yes. Så der har vi også en ekstra lille måler her. Den her, den er selvfølgelig ikke særlig præcis, men den kan måle hældninger. Eller den er nok præcis nok, men den er ikke så lang. Og så også blevet tør for strøm. Men ellers så er den god til lige at ligge oven på vatterpasset. Så hvis man har det lange vatterpas af det ene eller andet, så kan man lige lægge den her ovenpå, hvis det er det, man har lyst til, og så får man et tal. Jeg bruger den faktisk ofte, når jeg skal op og måle på Velux-vinduer. Så er det meget smart lige at sætte den her på, så kan man måle, om Velux-vinduerne er monteret med den rigtige hældning. Det er jo ret vigtigt, at de ligger over 15 grader typisk. Og hvis de ligger under 14,9, så ryger garantien. Så er sådan en lille dæktryksmåler her, og hvad pokker bruger man det til? Jeg tror det var Martin Poulsen, der havde købt sådan en her. Men den er faktisk meget smart til lige at kunne proppe ind i fuger og deslige. Og hvis vi tager sådan en Zero her, så kan man lige skubbe den ind og sige, når man fugedybden her på fliser og klinker, eller ikke på klinkerne, men mellem klinkerne, eller modværksfuger udenlands, så er den meget god lige at proppe ind her frem for tommestokken. Vi skal jo huske, at mange af de her mål, vi går og måler, er jo nogle meget små mål ned på millimeter. Og det er klart, der skal man altså have et okay værktøj til at måle de her ting, så måler vi jo sjovt nok forkert. Så det er lidt vigtigt. Udover det, så har jeg masser af de her klodser her, og det er igen til at lægge under vatterpas og lodstokke selvfølgelig, sådan så man ligesom kan klodse op og se, hvad skal der til, før vi kommer i vatter. Men det, der også er rigtig godt at illustrere, det er, hvis man har en lunke under lodstokken, så kan man lægge de her ind og ligesom tegne, hvordan lunken er, så 5 mm det her til, 4 mm det her til, og så kan man ligesom på et fint billede lave nogle ordentlige billeder, hvor man ligesom siger, her har jeg ligesom illustreret lunken under vatterpasset. Så de er rigtig, rigtig gode. Lidt ekstra målekilde, det er ikke lige en jeg sælger, det kan man vist nok få i Bauhaus eller et andet, men bare en lille tynd målekilde, det er fint. Ekstra tommestok, elektrikervatterpasset til at se om stikkontakten er lige og andre små ting. Og et skud bemærkning, jeg ser jo rigtig mange ligge og måle gulve og alt muligt andet og døre og sådan noget, men sådan noget her, det duer altså ikke. Der kommer et afsnit om lodstokke lige om lidt. Så sådan en sjov javertus her til at måle vinkler. Det var en, jeg anskaffede mig, fordi jeg havde en del sager omkring skæve lysninger. Og det er jo det her med, at man har sådan en spartelkant, og så kan
lysning altså godt blive ret skæv, og så kan man lige måle, hvor skævt det er. Start med at sætte den på 90 grader, eller så måle, hvor skæv tingene er. Der er ikke rigtig nogen tolerance på det, skulle jeg lige huske at sige, men det kommer forhåbentlig. Så er der den berømte dobbelte målekile, som jeg jo selv inde på min hjemmeside. Dejligt værktøj, mestendels til at måle lunker og buler på gulvet, hvor vi har en 20 mm klods på lodstokken. Den kommer lige flyvende ind her fra rækken. Så det store 2 meter lodstok med en 20 mm klods under. Og den 20 mm klods passer jo så lige med det her 0 mærke, der er lige midt her på. Så hvis ellers alt er i lod og vatter, så rammer den jo så det her nulpunkt hele tiden. Men ellers så kører vi jo ellers op og ned og kan måle både buler og lunker på det her. Så et dejligt værktøj, men det stopper ikke det, for der er også en lille trappe her i bunden, så man kan måle højdeforskelle, typisk med klinker, der tander og sådan nogle ting. Altså. Man kan også bruge det på gulvet, men det er nogle mindre millimeter, vi bruger der, så der bruger vi måleuret, som jeg viste jer før. Yes, ekstra blyanter og det ene og det andet. iPad'en klar til at skrive. Jeg skriver ofte rapporterne ude på stedet. Ja, den ligger her, klar til brug. Og så en lille kuriositet. En metalsøger. Ja, jo. Det kan man godt bruge. Der er langt imellem, jeg bruger den, så nu kan jeg dårligt huske, hvordan jeg tænder for den. Men den er god til at detektere, om der kan være søm og skruer i gulvbrædder eller deslige. Så den bruger jeg en gang imellem. Og den ligger vi hernede. Så ofte så sammenligner jeg jo med at være den praktiserende læge bare inden for bygninger. Og man kan jo ikke være en praktiserende læge uden at have ikke et endoskop, men et stetoskop. Det var det, der hedder. Undskyld. Og det er jo helt sindssygt, når man står der og lytter på væggen, og så tænker entreprenøren, nu er der fuldstændig ved at rable. Det er det måske også. Men den er meget god til sådan at lede efter vibrationer og lyde. Så hvis man går rundt og kan ikke rigtig finde ud af, hvor der kommer en vibration og en lyd fra, jamen så kan man altså gå rundt og sætte det her på, og ligesom måle, men høre, hvor kommer de her lyde fra. Og det er der mange, der lider af vibrationer for ventilationsanlæg og køleanlæg og alt muligt andet og sådan noget. Det skal vi nok få mere af. Så det var meget lidt. Og bruge det til at banke og stå noget af hullyden. Det burde du kunne høre. Ekstra ledning, oplader til alle de aggregater, vi går og bruger. Det skal man selvfølgelig også have. Men det var så lige den finere taske. Og i samme boldgade med finere taske, så har jeg selvfølgelig den her, som jeg også er rigtig, rigtig glad for. Så vil lige komme den ned her. Det er jo Geofinels grønne lasernivellement her, men det er et rigtig godt apparat. For det første så har den laseren helt nede i bunden her. Det skal ikke blive en helt stor anbefaling, det kan vi tage en anden dag. Men selvfølgelig helt klassisk laser, der kan sætte laserlys ud af alle vejen her. Men det fede er som sagt, at lyset er relativt langt nede, og det vil sige, at man skal ikke stå sådan og måle 6,1 cm i den relativt kort. Den ligger ret tæt på gulvet, som er typisk det, man måler på, ikke? Om der er fald på gulvet og alle de her ting. Og det her er en af de mest præcise lasernivellementer, vi har derude. Det hedder 0,3 mm per meter, eller 3 mm over 10 meter. Og det skal man selvfølgelig lige vide, når man sætter den her på, at man ikke bare render rundt og tror, at det er den hellige grav og velbevaret. Men til den hurtige scanning, for at se om gulvet er vatter og et eller andet, der er det her et rigtig godt værktøj. Og der findes der hører selvfølgelig en rigtig kuffert til, om man så må sige. Geofinels kuffert her. Og der er en masse gode sager med i den, så man kan passe på den. Måledutter, som man kan sætte op, det bruger jeg ikke så ofte. Men der er ekstra holdere, så man kan hænge den op på væggen med magnet, og jeg skal komme efter så det er en rigtig god maskine, som jeg varmt kan anbefale. Kan vi lægge den her ned og passe på den. Bum. Jeg fik ikke nævnt. Stållinealer er igen ret vigtige, når vi skal måle lidt mere præcist. Tommestok er gode, men der skal altså ikke så meget til, før spidsen den går i stykker og sådan nogle ting. Altså, og det er en lidt mere blød målepind. Så en god præcisionsstållineal, både i stor og lille, er også rigtig god, når vi skal måle tolerance under vatterpassen og det ene eller andet.
Andre små sideting, jeg har med, de er ikke altid med i tasken, men med det store rum i den store taske, så er der plads til, også lige kan pakke dronen, og lige sådan en lille sæt her. Og jeg har bare en helt almindelig lille bitte drone, og jeg er ikke certificeret. Det er en, der vejer under 250 gram, så det behøver man ikke at være certificeret for. Så den er god til lige den hurtige skorstensbestigelse. Jeg sælger ikke droneinspektioner, men det får jeg spare mig selv for at kravle op i tagryggen. Så har jeg lige en lille hånddrone, hvis man kan sige det sådan. Og det er ganske udmærket. Det plejer at være rigtig fint. Så har jeg, nogen har måske fanget, at jeg er glad for Bosch her. Nu begynder det at komme nu. Endoskopet for Bosch, ganske udmærket. Ikke noget vildt og voldsomt dyrt. Jeg ønsker mig den, der kan bevæge spidsen derude, men det må vi tage på et andet tidspunkt. Termografikameraet ligger ofte her, og så har vi nødvendigt. Jeg har nu altid ekstra batterier med, som jeg nogle gange har sagt før. Der er ikke noget mere uprofessionelt, når man står ude hos kunden, så har man simpelthen ikke batterier nok med på til alle sine måleapparater. Det duer altså ikke. Så har jeg lavet en lille skimmelkasse, bare lige for at passe på dem. Og det er, at vi lige har mykrometerpinde og DNA-test og det ene og det andet. Jeg har lagt agar-prøverne ud i køleskabet, jeg har ude i bilen, så de holder så kolde og friske. Yes, en lille snak om vatterpas. Jeg ser altså rigtig mange byggesagkyndige andet godt folk rende rundt og prøve at måle gulve og alt muligt andet med alt for små vatterpas, og det eller lodstokke. Og det dur selvfølgelig ikke. Den helt klassiker, det er jo selvfølgelig den helt store 2 meter loddestok, og hvis I går ind på tolerance.dk, så er det jo stort set alt, der skal måles med en 2 meter loddestok. Så selvfølgelig har man en god kvalitets loddestok. Og her er det Stanleys Fat Max. Det er det dyreste vatterpas, du kan købe på markedet, men det er også godt og solidt og sturdy, og noget, jeg stoler rigtig meget på. Men jeg har ikke kun det selvfølgelig, for en gang imellem så skal jeg ud og måle på nogle døre og vinduer. Og det er ikke altid, at man lige kan få en 2 meter lodstok ind i en dør. Den kunne godt være lidt mindre. Så jeg har også et 180 med, og jeg har også et, der er endnu kortere. Det skal man jo have. Men ellers så er vi jo rigtig glade for de digitale vatterpasser. Her har vi Bosch professionelle udgave. Jeg kan nok huske, hvad den hedder det her. Det er også lige meget. Men et digitalt vatterpas er rigtig, rigtig godt. Igen, når man er sygemedskynsmand og skal ud og dokumentere, også bare rådgiver, skal dokumentere, hvad målene er, jamen, altså, så er det jo rart, at man har en laser, som ligesom kan skrive det. Og den kan jo køre i alle enheder, så vi både siger procent fald på gulvet, og millimeter per millimeter, og grader, når man er oppe og måle på tagkonstruktioner. På taghældninger. Og husk at kalibrere det. Ikke hver gang, men hver eneste gang, du skal til at udføre en opgave. Og det findes der forskellige måder at gøre på. Det gør der ikke, men man skal gøre det. Der findes ikke forskellige måder at gøre det på, men man skal vende det om og sådan nogle ting. Altså, det er jo det med forskellige måder. Men det er det lille kort, og det er rart til små målinger. Sådan noget. Jeg startede med det her, som er en anden udgave af den her. Det hedder Bosch Professional GAM 270. Det er det smarte ved det her, den har også en vinkel på. Så den er også god til at måle vinkler. Og den er lidt tung og lidt sturdy, så jeg gik ud og købte det andet her, som er lidt mere handy. Og det er altså ikke kun gulve, jeg måler på, det er også døre og vinduer. Det er meget rart at have et mål på, fordi så står man bare og prøver at tage et billede af libellen, der er indenfor eller uden for de 2 streger og sådan noget. Men altså her får vi ligesom et mål, så vi kan skrive det i vores rapport og sige, døren er altså x antal millimeter skæv. Og ja, alle de her lodstokke, de fylder et ondt over ude i bilen, og man er nødt til at lægge sæderne ned og sådan noget. Men sådan er det med byggesagkyndig, hvis ikke man har en varevogn. Det samme digitale, bare i en 120 længde. Det andet her, det var 60 cm, og det er som sagt rimelig fint. Det er relativt ofte, at jeg bruger mit 2 meter lodstok og lægger ud. Altså den gode, jeg lige viste før. Og så lægger jeg bare det lille ovenpå, eller den anden lille, jeg viste før. Så får man ligesom målet, hvis det er det, man gerne vil have på fald på gulvet, eller hvad det måtte være. Ikke? Så, men husk nu, lige med vatterpas, og dem, der er lange nok. Sidst men ikke mindst, så har jeg selvfølgelig lige sådan en værktøjskasse her, og det er til alt det hårde arbejde, hvis man kan sige det sådan. Det er den destruktive kasse, hvis man kan sige det sådan, så der er selvfølgelig skruemaskinen med, man har lidt spidsen på. Og så har jeg købt Bosch's professionelle udgave, men i de her mini-størrelser her. Og prøv at det er
alt rigeligt til at skære et hul i et gulv eller en væg. Stille og roligt arbejder fint til små mængder. Det er ikke noget, man skal bruge til at bygge et hus, men som bygningsundersøger, så de her små fine værktøjer, altså ganske fine stiksav. Alle sammen selvfølgelig med lille 18 volts batteri her, og det er fint. Det er rigeligt til at lave de huller, vi skal, om det så er i gulv eller vægge. Ikke? Har man mere, finecutteren her, sidst brugt med en metalklinge eller en diamantklinge til at skære fuger op forsigtigt, og så kunne vi vippe nogle klinker op for at undersøge vådensmembranen nedenunder. En hammer mere, eller meget sød, ikke? Altså det hele der handler også om at holde væggen lidt nede, for vi skal altså slæbe rundt på alt det her skidt her. Så jeg fandt en lille hammer her. Det var meget hyggeligt. Kopbordet, det var der spidsen var til skruemaskinen. Men en klassisk måde at lave undersøgelser af forsatsvægge, det er selvfølgelig at lave det her fine kopbordshul, frem for at pløre rundt med stiksaven og vindet. Altså bare lige ind med det, tage en fin lille skål ud, og så kan vi kigge ind. Og ja, den er stor, men altså, jeg også have kunne få hånden ind og tage ind og have en aftryksprøve eller en mykometertest derinde, eller sådan nogle ting. Så ja, lav et lille hul. Kunderne spørger jo altid, hvor stort et hul laver du? Cirka så stort her. Så, men ellers får de selvfølgelig også mindre. Masser af tape med til at kunne lappe undertag, hvis man har skåret op i et undertag, lige for at kunne det. Dampspærretape til at lukke dampspærren, hvis man har skåret hul på det. Så ja, alt det her det er også vigtigt. Ja, jamen jeg håber du har nydt turen igennem min værktøjskasse. Der er ikke nogen hemmeligheder, der er ikke nogen forretningshemmeligheder. Det er det, jeg mener, en grundig byggesagkyndig skal have med ud på en opgave. Og prøve at man kunne blive ved med at købe alle mulige ting, man kunne have alle mulige andre fugtmåler med, men det er jo sådan det, jeg sådan mener er sådan rimelig godt. Jeg har selvfølgelig også den her javertus her, den er blevet rusten, fordi det var ude i regnen. Og det er jo min gode subfloor, som jeg sælger inde på min hjemmeside også. Fantastisk værktøj til at undersøge betonslidelag, fliser i øvrigt, men det er som sagt ikke en, jeg bruger ude i brugsenichen hos Herford Danmark. Altså det er måske lige voldsomt nok, der bruger vi magnetstangen der. Men til store arealer, så er den god at have og køre rundt med. Den er meget illustrativ, og det kunne være fuldlimet gulv, som ikke er fuldlimet. Det kunne være klinker og fliser, som ikke hænger og gør som det er. Men det gode ved den her, det er, der laver den her dybe lyd, sådan så man også faktisk kan høre, om slidlag har sluppet underlaget. Det er sådan, så det den blev lidt opfundet til fra Ardex. Men rigtig godt værktøj, som jeg selvfølgelig kan anbefale. Jeg håber, I har nyt at kigge med. Jeg beklager, hvis videoen blev for lang, men der er meget udstyr, der skal med. Mindre kan selvfølgelig gøre det, men jeg synes, det er vigtigt, at vi som byggesagkyndige rådgiver, vi har den rette værktøjskasse med kvalitetsværktøj, som kan måle rigtigt og korrekt. Fordi jeg ser desværre alt for mange sagkyndige derude møde op, dårligt nok med en tommestok i lommen. Hørte om en her forleden, der skulle låne en tommestok af kunden. Ligger og måler tingene forkert, har ikke de rigtige værktøjer, dømmer ting og sager uden at have kan man sige, de rigtige dybdemålinger og præcise målinger. Og mange af tolerancerne er altså 0,1 eller andet millimeter, og det kan man altså ikke måle med en tommestok. Så sørg nu for at have det rigtige værktøj, hvis du skal ud og lege politimand og sige, om noget er bygget rigtigt eller forkert. Og så til håndværkerne, ja, vi måler meget præcist, men vi gør det jo for at være så uvildige og objektive som overhovedet muligt. Fordi der er tolerancer, og det er de spilleregler, vi har at arbejde indenfor. Men det skal måles rigtigt, for ikke at dømme jer ude, men heller ikke at kan man sige, gøre, at vi accepterer noget, som ikke skal accepteres. Så igen, jeg håber, I har nyt at kigge med. Jeg håber, I kan bruge det, om ikke andet til inspiration. I er velkommen til at ringe og skrive som altid, og så ses vi derude. Hej igen.